og velkommen til. I dag der har vi om udlænding og integration. I dag der har vi altså Søren Jensen fra Socialdemokratiet. Og så har vi Christian Tusinddal fra Dansk Folkeparti. Velkommen til. Søren, så vil jeg gerne høre dig. Er politikken i Danmark stram eller slap? Den er stram. Hvorfor er den det? Det er fordi, at Danmark ligger nummer 15 over den rangliste, der siger, hvor mange immigranter og flygtninge man modtager. Vi ligger nummer 5. Vi ligger ikke nummer 3, som vi gjorde før. Vi har lavet ydelser, familiesammenføring på 3 år. Det er forholdsvis godt. Mm. Christian, hvordan kan du så sige, at den er slap? Jeg synes, den er slap, fordi det kan godt være, at vi ligger nummer 15, men, og vi får færre ind, men vi skal stadig have flere ud af Danmark. Mm. Søren, har I begået et løftebrud igen i Socialdemokratiet? Nej, det har vi ikke. Har de begået et løftebrud, Christian? Ja, det mener jeg, for jeg synes stadig, at der skal flere ud af Danmark, selvom der kommer færre ind. Mm. Søren, så vil jeg gerne lige høre dig. Hvad synes du om børnene på Sjælsmark? Børnene på Sjælsmark, det er jo en svær størrelse, for det er jo forældrenes ansvar, at de ikke vil rejse ud af Danmark, når det er, at de har fået videre den danske statsskab. Men der er så et forholdsvis vigtigt mand. Børn er aldrig før i Danmark blevet taget til ansvar for, hvad deres forældre har gjort. Hvis der har været et barn, som har haft en forældre, som har været alkoholpåvirket og slået, har vi aldrig nogensinde taget barnet som gidsel. Men det bliver vi nødt til her, for vi kan ikke tage barnet fra familien. De har fået at vide, at de skal rejse ud af Danmark. Men de skal ikke bo på Sjælsmark, de skal bo på et andet udrejsecenter. Mm. Hvad er din holdning til det, du hører, Christian? Jeg synes, de skal blive der og have det skidt, ellers så må de rejse ud af landet. Ja, tak fordi I var med i dag. Så har vi altså lige nogle seerspørgsmål derude. Ja, Søren. Hvad er vigtigst hjælp? I nærområdet eller i Danmark? Interessant spørgsmål. Godt spørgsmål. Jeg synes faktisk, at begge ting det går hånd i hånd. Det er ikke kun det ene eller ikke kun det andet. Hjælp i nærområdet. Hvis man hjælper en her, kan man hjælpe 5 i nærområdet. På den måde, så kan du gøre en større forskel for flere mennesker i nærområdet. Men vi kan ikke fuldstændig sige fra at gøre noget her. Ja, Christian, er flygtninge en god ting eller en dårlig ting for Danmark? Jeg synes, det er en dårlig ting. De skal bare hjem til deres lande. Okay, sidste spørgsmål. Så, hvad mener du om håndtryksloven? Jeg synes, håndtryksloven det er sgu som det skal være. Altså, jeg kan ikke forstå problemet. Du får et statsborgerskab, så skal du give hånd. Det kan være god mening. Okay. Godt, det var det for i dag. Vi ses på torsdag.